vores naboer, Norge Sverige, der tydeligvis tager det her meget mere seriøst, end vi gør fra dansk officielt hold, og NATO-generaler og alt muligt andet, der siger, at vi skal lære og forberede os på at kunne klare os selv nogle dage. Senest eksemplificeret vil der falde sne i Danmark, og så var der en masse danskere på E45, der blev sure, og politiet ikke kom med madpakker osv. osv. Hvor gode er vi i Danmark til at stå imod som øh, civilsamfund, når der er en krise på bedding? er det være et hackerangreb, strømsvigt, uh, uforudset vejr, etc., etc. Jamen altså, jeg vil sige først og fremmest, at vi har, øh, et, øh, vi har et rigtig godt blå blink beredskab i Danmark. Der, der er vi med i toppen øh, af poppen i, i verden. Ikke? Altså, når der først sker noget, og vi, du ringer 112, og myndighederne skal gå i gang. Og så har vi et stærkt beredskab. Det ser vi igen og igen ved store ulykker. Og der er myndighederne også gode til at koordinere i de akutte situationer. Der, hvor Danmark bliver udfordret, som jeg ser det, og det er også en vurdering, som for eksempel NATO deler i deres rapporter om, hvordan det står til i Danmark. Det er i virkeligheden på den på de overordnede koordinations- og samarbejdsmekanismer sådan på den lange bane.